Jeg skulle jo have taget Definitely Not Velcros nu. Nå. Skins. All them skins. De har kun et skin, vi vinder. Og de er også fede skins, dem vi har. Ja. Ja. Det glemte jeg lige alt om. Jeg kan ikke helt forstå, hvorfor Leonidas der vil have, at jeg skal spille Blitzcrank til Kalista. Fordi at Dumbart fungerer godt. Jamen, jeg vil nu mene, en Leona eller en Alistar vil være meget bedre. Og Leona vil nok være rimelig godt. Ja, fordi hun har så meget CC. Og jeg tænker også bare, Alistar i forhold til, han kan blive så tanky. Det er rigtig nok. Ja. Men det kan Leona jo egentlig også. Ja, det kan hun også. Det kan Blitzcrank ikke rigtigt. Det er lidt lige meget, hvor meget tank du køber. Han bliver ikke særlig tanky. Man bliver ikke særlig tænkt i. Blitzcrank. Han bliver hvis han først bliver fanget af nogen, så bliver han shredded. Du er shredded. Jeg skal bare stakke en masse mana. Ja. Og så kun gå i combat, når mit passive op. Fuck, det ser underligt ud. Hvad ser underligt ud? Det så lidt underligt ud, med, når at Blitzcrank bare lægger sig ned. Det var bare en chill pill. Slap. Be friends. The time of man has come to an end. The time of man has come. Jeg skal lige have skuldrene klar til at kunne hooke. Headbanger. Jeg forbereder nakken. Where am I needed? You have not earned victory this day. Force is meaningless without skill. Så, nu er de armest klar. Skin team. Goddammit, Michael. Når du begynder at løbe nu, så stikker den jo af. Så kan jeg se, hvem vi er imod. Jeg får en irriterende top. Jeg får en irriterende midt her. Thanks for the help. Thanks for det. It's fucking funny! Det er mega cool. Find your center. Slap. Nå, Slap. Goddammit. Sådan der. Extend your senses. Hvem er egentlig deres jungle? Master Yi. Det er noget tid siden jeg sidst har set ham jungle. Same. Worry not. Det er når Mike han er ved at være træt af at tabe, så skal han virkelig føle sig stærk. Ja. Så bygger han sådan en uddødelig Master Yi, der får 4 pentakills lige efter hinanden. Det, That's Mike. goddammit. det er bare sådan, at han gør en gang imellem. Bygger selvfølgelig exhausted den forkerte. Men Mike han spiller det også konstant. Jeg spiller. Der havde han ikke også spillet det siden altid, Hvem? Mike. Med hvad? Jo, han er i hvert fald startet tidligt. Jeg tror, jeg kan ikke huske det. Jeg tror, det er sæson 2 eller et eller andet, han startede i. Det er fandme også været noget tid siden. Det er det. Jeg starter også sådan 2. Jeg er bare ikke blevet ekstremt god på grund af, jeg ikke rigtig spiller. Prøv lige at se den vækker så OP lige nu. Blærerøv. Slapperoonie. Det er så dejligt, at mine abilities ikke kræver mana. Så kommer der en lige der. Hvad laver han der? I will atone. Jeg tror, han kommer top. Det må han gerne. SS her. Ej, hvor er jeg dårligt til at time det lige nu. Never mind. Am I needed? Never mind. Never mind. Der er midtop. Yes. Mist op. Ja. We Lykke, do lykke. what we must. Nej, det er der ikke. Nej, det er snart. Hey, jeg har en jungler. Han var bare en bush dweller. Master Yi er top. Waste not a minute. Ja.
Skal de komme og hjælpe? Master. Nej, han er min. Kan vi hjælpe? Fuck det you. Det vil jeg ikke alligevel. Jeg har min stun Er nu. du sikker? Jeg har min stun. Så har vi også lige ham her, ikke? Nice. Det Nice. burde nok skulle være nødvendigt. Ja. Lige meget. Jeg skulle virkelig have bare taget Ignite i stedet for... Quiet steps. Oh well. Så kan jeg ganke ham med, hvis det nu skulle være. Det er mig, der skal gank her. Hallo, kan du komme her sådan noget crap? Top må også gank. Alle må gank. Alle må gange. Må gange. Extend your senses. Jeg skal altså snart prøve Morgana, er det carry igen. Altså, I siger bare til med det samme, I har Det er brug for en gank. gank, I Det- går for, det så går. gider jeg ikke at holde øje med jer. Jeg fik S. Altså, du må da gerne komme her midt. Quiet steps. Hvad hedder det? Det er ikke fordi, jeg sådan har brug for det, men så kan vi tage ham. Han er lav HP, hvis jeg er taget tilbage nu. Og jeg messer hernede. We do what we must. Okay. Så har jeg ult. Og de er back. Jeg har med sig. Seriøst. Men jeg tror, han er taget tilbage. Han havde 300 HP. Jungler er top. Okay. Seriøst. Min timing er Ej, du dårlig. skal da ikke tilbage med dine mander, jo. Strike firmly. Spil ordentligt. Jeg har snart 1700. Jeg har lidt over snart 1800 guld. Jeg har ikke været tilbage endnu. Altså, Sådan der. Jeg har vundet en trade. Der er en Master Yi herinde. Where am I Stop. needed? Ikke alligevel. Au. I will. Master Yi er stadig herinde. Jeg skulle egentlig bare gå tilbage. Det kan blive. Så gør det så bare. Nej. Det skal først. Act free of doubt. Hvis du mangler farm, så må du godt komme ind til minions her, hvis du kan få lov for vækker, fordi jeg skal ind og købe nu her. Ja, jeg skal lige have Grump først. Der er ikke en blå klar til mig, vel? Nope, desværre ikke endnu. Jeg siger til, jeg skulle lige bruge den. Der er halvandet minut. Ja, ja. Master the Ja. enemy. Så kan jeg lige skubbe den her næste wave ned, og så backer jeg, og så køber jeg lige. Ja. Så passer det nok. Jeg har ult nu. Their heartbeats quicken. Skal jeg lige komme ned og lege med jer bot, når jeg har fanget min rød? yes. De har lige, Caitlyn har levet ud af ward. Right. Den wardede lige der. Free of Ja. I shall keep it in mind. I'll see this through. Der er en Master Yi her. Han farer du Where lidt. am I needed? Wow. Han er tot. Gå væk. Nå, okay. Hey. Sådan der. Det var ikke lige det Fuck you, bedste, bitch. det var ikke det bedste tidspunkt, han var færdig med sin meditation. Ja. Master yourself. Men bare, fint, så kan vi måske lige nå at komme hen og nok Noget komme op. sidst. Hej, vækker! Hvad fanden laver han her? Ja, det tror jeg, kom væk. Jeg er på vej, jeg er på vej, jeg er på vej. Jeg kommer op af, hvis jeg kan. Waste not Jamen, På vej hen. han har ikke nogen ult nu. Hvis det er, så kan I sætte en Skille. ward, og så kommer jeg. Nej, det kan Ej, jeg han ikke. er død Nej, nu. der er 170 sekunder skulder. Nu er han i hvert fald. extend your senses. Yep. William, Sorry. blå. Their heartbeats quicken. Sorry for sleeping. Blø. Nej. Du skal bare klikke på fjenderne. Jo, jeg synes det. Kan han godt have lavet op at pisse.
Jeg kender alle sort der i. Det gør jeg også, hvis også. William blå buff. Så lidt den her. Sådan der. Quiet steps. Så er jeg mistet noget Tak. bot. Yes. Ja, velkommen. Nå, de er Vel, bare... guys. We do what we must. Øj. Flot hit. Strike firm. Jones, har du slet ikke brug for min hjælp? Nej. Ja, går stille og roligt her. Okay. Your sense. Fuck. Jeg er poopet. Jeg er poopet. Jeg er poopet. Der var en Master Yi der. Ja, og jeg havde ikke en ward klar. Fuck mig. Jeg skal nok lige sørge for, at din tower ikke får for mange slager. Extend your senses. Jeg var også dum at gå ind i, hvad hedder det, den der Event Horizon. Så blev jeg lige stundet. Jeg var på vej tilbage. Det er noget, man bare ikke kan registrere. Og Vækker, du har fået blå buff fra din lille nord. Shit, han kunne ult mig. Pis os. Jeg kan altså ikke gøre noget mod en fucking Jax med ult. William Jackson er her. Ja. Ja. FYI. Master yourself. Master the enemy. Nu løber jeg lige ind og ser, om han prøver at nakke nogle af mine jungle capes. Den skal tage tilbage af. Han kommer ud. Han kommer Ja. ud. Mindre han er i gang med at nakke min jungle. Worry not. Hej Master Yi. Hej Jax. Find your center. Det kunne jeg ikke noget. Der var to her. Hold da kæft, jeg fik et chok. Dear fucking god. Hvis han ikke er flashet der. Jup. Har du fået ham? Ja. Det havde vi sgu nok. Guys, tag den der. Jeg kan ikke solo den der. Waste not a Jeg minute. er på vej derop, hvis det er. Det kan vi godt. Sætter lige en ward her. Han har lige taget Skotler. Skal vi tage ham? Nu ved han, at de begge to er på vej. Ja. Quiet steps. Ja, ja. Det er fint. Så går han tilbage, så han får farmet lidt. Der var intet der. Jeg går bare tilbage igen. Ja. We do what we must. Var det dumt? Hvad? Eller... Om det var dumt, jeg gik Jeg igen? kommer ned bot. Nej, det er fint nok. Det er bare, hvis spiller tid her. Quiet steps. Hej. Kom her. Ikke dø, Kalista. Ikke dø. I will atone. Ved vi, hvor I er? Jeg tager lige den her. Nej, Sådan der. gør vi ikke. Skal vi til Drake? Ja, vi lige tager vi. Ja. Lige Eller nej, vent, jeg har- Vi skal lige have, vi skal lige have begge waves med her, før vi gør Your noget. senses. Jeg har ult. Kan du hook? Nope. Shit, det var ikke godt, det der. Der er miss her. Ja, det er lidt for sent. Han har allerede dræbt mig. Hvad er det, han har for dig? Tst. Han kommer derhen, hvor jeg er, og så dræber han mig.
så må jeg da hellere dræbe ham. Find your center. Han har brugt Please. ult, har han ikke? Jo, han brugte den på mig igen. Fandme noget magic resistance. Lige at top. Caitlyn kommer op til dig. Ja. Ja, Master nu er jeg væk igen. yourself. Master the enemy. Ej, okay, no mind. Jeg vil gerne vide, hvor den Yi han er. Han er her. Han er her midt. Ja. Where am I needed? Mr. Yi. Det knipper lige galt dem bagfra. Waste Jeg not vil lige hjem og købe min lud af. Øj, vent. Yi han kommer Master, ned nu. han Yi han kommer ned. Der er også en pink ward her, kan jeg se. quiet steps. Dø. Ja. Ja da. Ej, for helvede. Okay, Nå, passiv. nu tager vi. Hvis der er tid til det, så vil jeg gerne have hjælp top. Vi skal have nakket Fordi dragen. han prøver at tower dive hver Pas gang. på, det kan være Vega, han kommer ned. Ja, jeg tror, han kommer ned nu. I will atone. Jeg har ikke rigtig mere mana nu. Kan du Jeg har komme, mit kan du smite komme om top, 3 sekunder. William? Ja. Fordi at han tower dive meget gerne lige nu. Jo. Så det vil jeg ikke kunne holde til. Og han wards. Øh, Jeg kommer ind den her vej her. Where am I needed? han er smuttet nu. Nå, men tak for hjælpen. Skal jeg lige ward for det her? Se. Så er der warded. Jeg tror ikke, han har wardet. Jeg har ult nu, så hvis jeg kan få ham knocket op. Og jeg er alene. Jeg går ikke ind mod ham her. Du er alene. Altså, jeg har teleport, hvis det endelig skulle. Bare hop på ham, hvis du kan, William. Skal Jones nok komme. Det kan jeg jo ikke nå. Nej, altså, Jo. jeg kan nok ikke nå. Men jeg vil Nej, gerne, jeg vil gerne gemme min teleport til. Der er lige kommet en master. Han er herinde i min jungle. Okay, jeg er på vej. Your senses. Hvorhenne i din jungle? Han satte en ward ved blå buff på den her side. Okay. Så hvis I lige kan løbe rundt og måske lige, så jeg lige kan få min... Desværre, William, at jeg skal bruge den her gang. Ja, ja. Jeg vil bare lige... Do what we must. Jeg kan se ham. Vega kommer her. Ja. William, du skal ikke løbe den vej der. Snakker du om? What? Shit, jeg kan altså ikke gøre noget. Oh my god. Hallo, når man flasher, så går man sgu da ikke direkte ind i den der fucking Event Horizon. Nej, det kommer an på, hvor langt væk du flasher jo. Jeg stod så næsten ved kanten af den og flashede ud af den. og Så kan det stod være, jeg at du har fast. kommet, så det kan være, at din character har taget et skridt for meget. Jeg redder lige din midt her. Jo tak. Ja, det var lidt bub. Nu kommer han ned her. Ja, det gør han sgu bare. Pas Nej. på, han er altså... Han har 105 stacks. Og husk, han bygger stacks af at ramme med skills. Master the enemy. Ja, se, nu stod jeg også på kanten der. Nej, dræbende skills. Hvad? Med dræbende skills. Nej, han får Han også... får stacks bare ved at ramme han får også Jones. stacks med at ramme med abilities. Waste not a minute. De har buffet ham meget. Ja. Fordi det havde han jo brug for. Ja, nej. Det havde han ikke. Wow. Klarer jeg Best idea ever, det der. Where am I needed? Det er en god Kalista, ja. Jamen, det er da virkelig fedt, når de står hernede, og så står de lidt tilbage. Og lad mig da gå ind og Ud, begynde William. at tage de traps der. Jeg havde ultet. Så bliver lidt sandt for... Han fri flashede chance bare for- ikke igennem den væk fra den. Jeg ved ikke lige, hvad den Jax han hele tiden vil. Han flyver lidt rundt omkring i junglen også. Der er med spot. Quiet steps. Ja, de kan ikke gøre klar til Drake, så jeg ved ikke, hvor de er. Der er miss overalt, bort til på top. Miss Jungle. Ja, han er her. Stand your senses. Han er lav, hvis det hjælper. Men han har fået blå, så det er nok derfor, han har været væk.
Hvem siger du? Hvor er jungle? Vega. Quiet. Ham løber jeg lige ind og ser, om jeg kan nakke. Jeg har ult nu. Ja. Og han har ikke så forfærdeligt meget HP, så... Hvis du i hvert fald kan holde ham hen, så er jeg på vej også. Bitch. Ej, William. Sorry. Den kunne du godt lige have givet mig, den der. Men jeg er ikke sikker på, om man vil kunne gøre et eller andet ult et eller andet, fordi det har han gjort før. Waste not. Hvor det bare er sagt, og så er du Det død. kunne han ikke. Jackson er på vej op igen. Så Jeg tror, min overbord, de knipper. hyggeligt. Det lyder i hvert fald sådan. Det lyder sådan duk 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 op mod væggen. Det der. Slap lige af med det der damage! Så I lige det? Nej, men jeg ved, at der kommer en Yi hernede nu. 3 slag, så var jeg død. Hold da op. Grandmaster Smite. Og så er han empowered ved hans tredje slag. Jamen, hans tredje slag landede efter jeg havde flashet. Der er mist top, så han kommer... Ja, det ved jeg godt. Jeg ved det godt. Han er Jeg fucking ved det hurtig. godt. Ja, de skulle bare dive. Oh fuck, nu kommer de her ned. Kommer de herned? Jeg er ikke sikker. Ja, men Yi han gør. Ja. Han er jo sindssygt. Han er ultet. Så han er i ult lige pt. Det er ikke mere. Fuck you! Nå, okay. Og så kunne han tage. På blitz. Jackson Han går har top lært igen. præcis. Vega er stadig midt. Så 1 sekund. Nu er jeg hook igen. Drake er op om 50. Yes. mit tower. My tower. Find your center. Ej, fedt. Ward, så kommer jeg bare. Jeg har ikke nogen. Vent lidt. Nej, det er sent. Det er Ja. sent nu. Hook. Gotcha. Fuck. Nice. Hook. Sådan. Awesome. Nej, vi ultede hinanden. Godt klaret. Hvad laver I? Master the Gå tilbage. Hvorfor det? Fordi. Hoppe. Vi kunne have taget Blitzcrank og så... I stedet for, så nakker vi lige dragen, ikke? Nå. I will return. Nu er vi med til at tower ved her. Hmm? Vi hjælper med til tower. 2 sekunder. Han kommer til at rigtig gøre noget. Find your center. Fuck, han er ulækker. Nu skal vi gå op til Jax. Han er virkelig ulækker. Dø så, cunt. Fuck, et godt play, det Jeg der. vil lige gå ned og se, om vi ikke lige kan dræbe mig ned først, så kan vi gå. Ja. Så lige min HPF. On my way. Der er mist top. Ja, jeg er på vej ned her. For at hjælpe bot. Jeg har ult om 10. Så kan vi gå ind til at dræbe. Ja. Nu kan hun ikke gøre en skid. Quiet steps. Extend your senses. Jeg behøvede ikke engang at fucking Nice. smite. Det var perfekt. Der er miss her. Yes. Okay. Michael. Den Too vil du much hjælpe her. Der damage. kommer en Yi og en Vega her midt. Jeg er lige i gang med noget. Øj, der er en... Jax bot. Jeg kommer nu. Booty Jacks. Lidt. Shit, nu dør jeg af. Det er ikke noget, man skal gå ind. Nej. Bare løb.
Er det Mike, der spiller Yi der? Nej, han er død for mange gange. Okay, det er det ikke. Det ville være dumt for mig, hvis jeg blev der. Mike han dør 2 gange. Højst. Og det er så ikke på grund af, at han selv lavede en fejl. Det er altid på grund af andres fejl. Så vil de da en eller anden koreaner. Den Vejler, han er godt nok også blevet fedt. Ja, han er så. Ja. Irriterende. Ikke særlig godt, William. Hey. No offense. Men du er død til ham flere gange, end jeg er. Jeg har været død til ham 2 gange. Nej, 3 gange. 3 Var gange. det? 3 gange, ja. Jeg har været, Cirka det samme som dig. jeg har været død til ham 2 gange. Og en af gangene, der fik jeg ham sammen. Oh my god, luder Yi. Jeg er en strangler her. Åh nej, Det er too many peeps. det var ikke noget straggle. Blø. Vision is clear. Dø! Get it! Get it! Okay! Jeg kan ikke ramme skide. Sådan, så tager vi Midtower nu. Ja. Ja tak. Og så går mig og Kalista ned bort bagefter. Jeg fik 1 minion, og det var den eneste, som jeg var autotag og sådan. Go. Jamen, så der fortsætter vi sgu da bare til Nexus. Gør vi ikke? Nej, det gør vi ikke. Ikke når de er her. Jeg er for længe, så går bot. Ja, det er det ikke. Det er i hvert fald ikke mig, der kun skal det. Jeg går top. Pas på. De er sure, fordi jeg tog deres røde buff. Det er en sjov. Hey, tog du min blå buff? Hvem? Nej. Ej, jeg er lige kommet herind i et. Oh! The place! Jeg undgik lige en Blitzcrank hook og en Vega stun. William, løb. Jamen, jeg skal huske at løbe den rigtige vej. Det er jo ikke først nu, du skal komme bot. Shit. Nej, jeg er stadig... Vi står det rigtige Nej, sted. det er jo Kalista, jeg mener. Åh, Okay. okay. Komme bot, så dør han. Det er fordi, jeg er flygtet lige siden midt. Ja. Stadig her. Find your center. Ja, nu er der en Jax dernede. Jeg er hele tiden der. Det hedder øv. Matt Jones. Hvor er jeg klar til at flyve hen til en, men det må jeg sgu ikke. Det kunne jeg sgu ikke gøre noget særligt. Han vækker selvfølgelig. Her! Yi! Det er ikke det der. Her. Shit! Hvad fanden var det? Alt stund. En eller anden årsag, så synes jeg, at det var en god idé at ignite en næsten fuld HP. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Jeg gjorde det med vilje, men jeg ved ikke hvorfor. Idiot. Se fuld HP, den ignite der er godt. Det er fordi, jeg er bedre end alle andre, så min ignite er også bedre end alle andre. Ja, simpelt fucking hen, altså. Ignite tons of damage. Ja. It is known to peel the tanks. Ignite tank peeler. Den farm der, det er min. Det får vi se. Hvad for en Du farm? bliver slået lige om lidt, så fuck dig. Fuck you! Nej, det gjorde du bare ikke, Michael. Fuck you! Bedst support i EU. Jeg kan også lige tage den der. If you touch this, I shall kill you! Vil du ikke lige hellere hjælpe her? Meget gerne, Der er så men, Blitzcrank og en Ja, Vega, der gerne vil have mig nede her. Okay, og en Yi, gå væk! De diver lige om lidt. Jeg giver det 20 sekunder, max. Jeg siger, Michael, don't you dare.
Og så får jeg dobbelt tank. Der er han på. Au. Det var heldigvis dig, der tankede den. Det var ikke den. Der er altså nogen her. Han er top. Så er det også lidt bedre. Og han bliver ved. Der er 2 derinde, så... Jeg pusher lidt med sig. Veigar kommer. Hvorhen? Hey, han er her. Jeg kommer op til dig så. Eller ind til dig. Nej, Nej, prøv lige. pas da bare den derovre. Ja. Jeg tænker godt lige, jeg kan klare farmen mod Veigar. True damage! Fuck! True damage! Veigar, fuck af. Han var researched. Det er de Nå, store. jeg tror, Den du her mente, vej, at den her vej. han gav dig true damage. Okay. Master yourself. Jeg tror alle er researched. Vi er kinda fucked. Hey, den bedste drage er der nu. Eldar. Nå. Infernal. Ja. Jeg tror, jeg pusher lidt mere til. Caitlyn er bare gået bot. Nå, okay, hej Blitzcrank. Jeg kiggede bot, så lige pludselig så jeg bare, der var en Blitzcrank ved mig, så var jeg like, nå okay, han gjorde mig ikke Jeg sad noget. og kiggede hen mod dragen, og så jeg bare sådan op i hjørnet. Nå, hej. Farvel. Extend your senses. Nice job, Kalista. Vi skal lige have nogle flere med her. Jeg vil også have sådan en Der er ikke herinde. nogen... Ready, guys? Der kommer en... Jax, jeg er klar til at nok op. Og de tager Drake nu, de tager Drake. Vi gør lige det der først. Ja, vi stjæler lige. Jeg kom ud af Event Horizon. Nice. Giv mig den drag der. Hjælp mig, guys! Lad os ned og redde. Save me! Nej! Fucking hell. Get away from me! Eat it. Next. Jax over ud. Watch out. Det er lige fokus, og de er forkert. Farvel. Din fucking idiot, mand. Farvel. Den Han kæle. lister fokus og fuldstændig de forkerte personer. Ja. Hun kunne sagtens have dræbt Veigar. Men nej. Jax! Hvorfor Jax? Hvorfor lavede Kalista ingen old der? Det tænkte jeg ikke. Idiot. Idiot. Ingen. Min farm. I will atone. Jeg tror, vi fik lige meget af den der. Det er kun fordi, jeg ikke var dernede. Sikkert. Quiet step. Skal vi gå op og tage væk her nu? Så går vi 5v1. Det kan satan noget at blive nødvendigt med den lille røvæb. Altså så. Okay. Come on! Der er også en Blitzcrank derinde, og... Okay, Caitlyn, hun er så ikke... Er hun overhovedet fedt? 5-4. Hvordan har hun nået det? Hvad? Caitlyn, hvordan har hun nået for kills? Nok efter sidste kamp dernede. Jeg synes bare ikke rigtigt, hun har vist, at hun kunne noget. Jax kommer her. Der er en Blitzcrank her. Jamen, jeg skal lige passe på der, fordi der er sådan... Okay, de laver sådan en sandwich. Lige om lidt. Ja. Hvem lidt, så har de os. Så skal I ikke løbe længere derind, idioter. Nej. For helvede. Væk. Run, bitches. Run. Bam. Min farm. We do. Nej. Der var ingen grund til at flash der. Nej. Nej, okay. Dø, Blitz. Ja da.
Ja da! You got the one guy, jeg følger efter de andre. Okay, nu er Jax væk, så har vi en chance for faktisk at push. Og så at begge alle de to andre sidder, de pusher. Ja. Men Det er kun der minions. er nogen, der kan... Jeg tænker. Fucking hurry. Nej, vi giver for lidt damage. Nu. Do it. Jeg kan godt lide, at jeg har mere AD end mod... Så er det bare tilbage. Quiet steps. Jeg tror, vi skal se, om vi kan, få det out of turret. Måske. Jeg er måske noget bed. Jeg har mere AD end mod Secretary. Det er skidt. Hvis du tager den wave dernede, så tager jeg den wave her. Yep. Så går jeg tilbage og køber min vorter eller min kro. We do what we must. Det er Renonom-niveauen. Ej, jeg tror, vi bliver nødt til at gå en med. Jeg har ult om 18. Eller vent, hvis I ikke bare kan holde dem med, så kan jeg blive push. Ja, det kan du også bare gøre. Ja, vi kan ikke holde tower med. Ej, der kommer en Det lige er til dig nu. problemet lige nu. Oh fuck. Fuck! Åh! Shit! Nej, han... Vi skal bare væk, Jonas. Gå, Michael. Det var... den reddede mig virkelig, den der, du gav mig. Hvad for noget? Holy shit. Så fik jeg lige stjålet en blå. Not a minute. Han pusher. Der er på mig. Ja, han pusher faktisk lidt. Din lille mule, hvor? Nej! Har du lifesteal? Nej. Living on the edge. Eller jo, jeg har det også. Siger til mig, at du ikke har lifesteal, når du har en Ravenous Hydra. Jamen, det er derfor, de ændrede det. Du ændrede det lige. I will atone. Han ændrede lige sin lifestyle. Ja. Bare fordi han kunne. Eller ændrede Skønt, min da. udtalelse. Gavin Drake. Ja, den kommer om, Eller Kate Abba Drake. 20 sekunder. Quiet steps. What? Jeg kan også ward. Jeg kan også ward der. Vision is clear. Der. Ward der, ja. Lige der. Nej, pas på den der. Der var Elder Drake. Skal vi passe på Jax og de var Hvis vi heroppe kan lige ward før. der, så kunne det være dejligt. Waste not. Jeg har ikke flere wards. Super. Jeg kan lige have på ward og bagen. Og der kommer en Der Jax. kommer Jax. Jeg har nok op og ult klar. Hele combo. Han er for meget ned til drikken. Bare væk og ikke lige herinde. No fucking idea. We do what we must. Hvad er man motormaster i Drake, eller hvad? Nej, han går ned bot. Slap. Så jeg går op i top og pusher, fordi jeg har, hvad hedder det, teleport. Bare kom fremad. Altså, hvis Jax hopper på os, så er vi døde. Fuck, Michael. Master yourself. Oh shit. Master the enemy. Shit. På dem nu. Jeg havde lige håbet på, at jeg lige kunne cancel. Nej! Sorry, William. Nej! Man kunne bare mærke, jeg er død. Fuck it! Nej, lige skal. Så går mig og Klister tilbage og defender. Chili. Der bliver smøger, der er rullet. Defend. Ja, der er slagt defender. Godt defense, Jones. Jeg er så stolt af dig. Ja. Og nu dør Kallistas.
der skulle hun have brugt sit passiv og så undvide det hele. Skal vi sige ja? Eller hvad? Det bestemmer du selv. Ja, jeg har også bare tænkt ja. Easy, siger Vegard.